Der er en del af jer, der i kommentarfeltet har spurgt om, hvad jeg egentlig stemmer på og hvilken politisk overbevisning jeg selv har. Så det tænker jeg at bruge denne video på at forklare. Jeg er det, man kalder voluntarist, eller anarkokapitalist, eller markedsanarkist. De tre ord dækker faktisk over den samme ting. Jeg tror nemlig på, at man kun må bruge fysisk magt over for mennesker, der angriber en, altså i selvforsvar. Jeg må bruge magt, hvis nogen forsøger at stjæle min cykel, eller min penge, eller mit fjernsyn. Og jeg må bruge fysisk magt, hvis nogen forsøger at voldtage mig, eller min kæreste, eller nogen af mine familiemedlemmer. Men derudover må jeg ikke bruge fysisk magt over for andre mennesker til at opnå mine mål. Filosofien handler om, at alle interaktioner imellem mennesker skal være frivillige og baseret på frivillig handel og frivilligt samarbejde, medmindre der er tale om overfald, så må man godt bruge vold for at forsvare den private ejendomsret. At være voluntarist eller anarkokapitalist er ikke det samme som at være pacifist. Du må godt bruge magt for at forsvare dit liv og din ejendom, men ellers er magt no-go. Så ved første øjekast, så virker anarkokapitalisme jo meget tilforladeligt for de fleste mennesker, i det de fleste faktisk lever efter de her principper. Hvis nogen mangler penge, så er det de færreste, der mener, det er i orden at overfalde fru Jensen på gaden og tage hendes penge, fordi man ved, at hun lige har hævet 5.000 kroner i en hæveautomat. Så langt, langt hovedparten af mennesker, der ikke er røvere, bandemedlemmer eller skatteopkrævere, lever faktisk deres private liv som anarkokapitalister. Der, hvor vi voluntarister adskiller os fra de fleste andre, det er, når det kommer til statens handlinger. Altså når man løftes op på et mere abstrakt niveau. Vi vurderer nemlig alle menneskers handlinger på samme måde, uanset hvilken uniform de har på. Vores politiske moral er altså den samme som vores personlige moral. Du må ikke slå, du må ikke stjæle. Og her adskiller vi os temmelig meget fra andre mennesker, der ser staten på en side som at have nogle rettigheder, og private på en anden side som at have nogle andre rettigheder. Vi betragter det hele under et, fordi alle mennesker har samme iboende rettigheder, og staten ikke har nogen magiske beføjelser til at tage sig til rette over for de borgere, der er uheldige nok til at leve under dens åg. Som narkokapitalist betragter jeg altså staten som enhver anden kriminel bande. Staten er bare noget større, og den har haft held med at overbevise sine ofre om, at den må undertrykke og afpresse dem, selvfølgelig til deres eget bedste. Et ret smart move fra deres side, en slags kriminalitet level 99. Det som folk kalder skat, betragter jeg sådan set bare som en eufemisme for tyveri, røveri og afpresning. Det, som man kalder narkotikakriminalitet, kalder jeg for fredelig samhandel, som ingen har ret til at blande sig det mindste i. Og det, folk kalder krig, betragter jeg sådan set bare som tvangsfinansieret massemord, uden nogen som helst former for legitimitet. Det vil altså sige, at jeg er lodret imod staten som koncept, da det bryder med princippet om ikke-aggression, altså at man ikke må lægge hånd på sine medmenneskers krop og ejendom, med mindre at de er en trussel imod en. Men hvordan skal man så bygge vejene? Spørger mange mennesker. Det er også et rigtig godt spørgsmål, altså hvordan løser man forskellige opgaver, som staten står for lige nu? Men i en moralsk kontekst er det faktisk ret uvedkommende og ligegyldigt, hvordan man løser X, Y og Z opgave. Det svarer til, at man lever i USA i 1650, og man begynder at himle op om, hvordan man dog skal få plukket sin bomuld, hvis man ikke må bruge negerslaver til at gøre det. Det er faktisk uvedkommende, hvordan man plukker bomuld, men man må bare ikke tvinge andre mennesker til at gøre det for sig. Det er ligesom den moralske indsigt, man først og fremmest skal få. Men der er selvfølgelig alle mulige måder til at opnå forskellige goder på. Man kan godt bygge private veje, det er der mange historiske eksempler på. Bomuld kan godt plukkes, uden at man tvinger folk til det. Det ser vi jo, det fungerer ganske glimrende i dag. Og andre opgaver, som staten løser lige nu, kan også løses på det frivillige marked, både på en billigere og en bedre måde.
Så det kommer nok ikke som nogen særlig stor overraskelse, at jeg slet ikke stemmer til nogen valg. Jeg betragter demokrati og stat som fuldstændig illegitime størrelser, som jeg ikke vil give legitimitet ved at sætte mit kryds i stemmeboksen og at deltage i en demokratisk valghandling. Jeg betragter egentlig hele systemet som en slags mulighed for at pege på, hvilken mafialeder, der skal regere en de næste 4 år. Og det kan jeg ikke se nogen grund til at deltage i.